Forskning vedrørende saccharin og sukralose, kunstige sødestoffer. Det kommer her. Det er fra videnskab.dk. Og jeg læser op her. Nogle kunstige sødestoffer ser ud til at have negativ effekt på dit blodsukker. Hvis du spiser eller drikker sukkerfri produkter, risikerer du, at dit blodsukker bliver påvirket. Men effekten varierer formentlig meget fra person til person. Sødestoffer er jo en erstatning for sukker. Derfor påvirker de ikke dit blodsukker, tænkte du nok. Nu viser et nyt videnskabeligt studie, imidlertid at det modsatte er tilfældet. I hvert fald når det gælder sødestofferne saccharin og sukralose. Der lader dog til at være forskel på, hvor lille eller hvor stor indflydelse sødestofferne har på os hver især. Forskere fra Weizmann Institute of Science i Israel og det tyske kræftforskningscenter DKFZ undersøgte i 2014 sødestoffers effekt på blodsukker hos mus. De så dengang en tydelig påvirkning af blodsukkeret hos mus, der havde indtaget sødestoffer gennem en periode. Nu har forskerholdet taget næste skridt og undersøgt effekten hos mennesker. Her er tendensen den samme for saccharin og sukralose. Hos forsøgspersoner, der indtog sødestoffer, kunne vi identificere meget tydelige ændringer i sammensætning af tarmens mikroorganismer og de molekyler, der udskiller i perifært blod, udtaler professor Eran Elinau, som er studiets hovedforfatter i en pressemeddelelse. Dette antyder, at mikroorganismer i den menneskelige tarm er temmelig påvirket over for disse sødestoffer, forklarer professoren. Det hidtil sikreste bevis i bund og grund siger det nye studie noget om, hvilken indflydelse sødestoffer har på, hvor hurtigt dit blodsukker stiger, efter du har spist noget. Denne viden kan for eksempel bruges til at vurdere, hvor stor en risiko du har for at udvikle type 2-diabetes. Dit blodsukker skal helst ikke svinge alt for voldsomt, når du har spist et måltid. Det gælder for os alle. Tine Rask-Liks er professor og viceinstitutleder på Fødevareinstituttet under DTU. Hun har læst en ny studie på opfordring fra videnskab.dk og kalder det for imponerende og veludført. De stoffer, som vi troede overhovedet ikke havde nogen interaktion med vores krops funktion, viser sig alligevel at have en effekt på vores krop. Den viser sig at være negativ, i hvert fald for saccharin og sukraloses vedkommende. Det har ikke tidligere været vist så sikkert som i dette studie, siger hun og føjer til. Effekten viser sig allerede i løbet af den første uge, hvor man indtager disse stoffer. Til gengæld går den også ret hurtigt væk igen, når vi holder op med at spise dem. For alle de fire undersøgte stoffer fik forsøgspersonerne maksimalt 0,25 gram af sødestoffet om dagen. Det blev tildelt deltagerne som små breve, som også indeholdt 5 gram glukose som fyld, fordelt på 3 daglige breve. Indholdet af brevene skulle forsøgspersonerne oplyses i vand, i varmt vand. Mus og mennesker reagerede ens. Forskerne fandt en sammenhæng mellem indtagelsen af sødestoffer og kroppens reaktion på at indtage for eksempel et måltid. Det vil sige, hvor hurtigt dit blodsukker reagerer efter, at du har spist. Sødestoffer burde egentlig ryge ud af os, uden at de kunne nå at påvirke os. Grunden til, at der sker en påvirkning, er måske, at der findes mikroorganismer i vores tarmsystem, som er i stand til at fordøje sødestofferne. Derfor kan sødestofferne påvirke sammensætningen og aktiviteten af mikroorganismer i tarmen. Vi ved, at mikroorganismerne udskiller en række stoffer, som kan påvirke os.
Forskerne overførte afføringsprøver fra de personer, der deltog i studiet, til bakteriefri mus, altså mus, der ikke selv havde bakterier i deres fordøjelsessystem. Når forskerne derefter målte blodsukkerets reaktion hos musene, viste det sig at ligne reaktionen hos det menneske, bakterierne var taget fra. Hos de forsøgsdeltagere, hvor sødestoffer havde mindst indflydelse på blodsukkeret, var forskerne derfor ikke altid i stand til at måle en ændret reaktion hos musene. Dette tyder ifølge forskerne på, at påvirkningen af sødestoffer kan variere meget fra person til person, alt efter den enkelte tarmbakterier. Årsagen findes hos vores tarmbakterier. Som grundlag for studiet har forskerne nøje udvalgt 120 personer ud fra det kriterium, at de helt undgår at indtage sødestoffer i det daglige. Forsøgspersonerne blev delt ind i to kontrolgrupper og fire grupper, som deltog ved at indtage begrænsede mængder sødestoffer, enten aspartam, saccharin, stevia eller sukralose. Faktisk var mængderne mindre end det maksimalt anbefalede indtag af den amerikanske fødevaremyndighed, FDA. Alligevel var det så tilstrækkeligt til, at saccharin og sukralose havde en negativ effekt på forsøgspersonernes blodsukker. Det ser ud til, at effekten skyldes disse stoffers påvirkning af tarmens bakterier. Sødestofferne er ufordøjelige for os selv. Det er også en af grundene til, at de ikke har nogen kalorieværdi for os. Men mange af de ting, som vi ikke selv kan fordøje, kan nogle af vores tarmbakterier godt omsætte, forklarer Tine Raskligt og fortsætter. De har et helt andet panel af fordøjelsesenzymer til rådighed, end vi selv har. Derfor kan bakteriernes aktivitet påvirkes af sødestofferne. Og vi ved, at vores krop også kan påvirkes af bakteriernes aktivitet. Studiet fandt dog ikke en effekt på blodsukkeret blandt forsøgspersonerne, der fik aspartam eller stevia. I forbindelse med offentliggørelsen af studiet påpeger professor Aaron Elinau, at han vurderer, at virkningerne af sødestoffer formentlig varierer meget fra person til person. Simpelthen fordi sammensætningen af bakterier i vores fordøjelsessystem er meget individuel. Derudover bemærker han, at han personligt mener, at man bør droppe at drikke sukkerfri sodavand og i stedet nøjes med vand. Studiet er netop i august 2022 blevet udgivet i det amerikanske videnskabelige tidsskrift Cell. Så det er forskningen på det her vedrørende saccharin og sukralose. Kommenter gerne nedenfor, hvad du mener om den her forskning, om du selv får problemer med blodsukker, når du indtager enten sukralose eller saccharin. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer, og læs mere ind på ninasjenesuniverset.dk, og vi ses i den næste video.